Get boogie down, down on ground. Got boogie down, down on ground. Hej. Vi er ved at skrive en fysikrapport om energi med hensyn til pærer. Vi undrer os over, hvorfor der findes så mange forskellige pærer på markedet. Og hvad der er for en pære, der bedst skal betale sig at købe. Og her er der 3 af dem. En halogenpære, en LED-pære og en sparepære. Og en helt almindelig glødepære. Vi vil i denne fysikrapport finde ud af, hvad for en der skal betale sig, og hvad for en der er mest miljøvenlig. Hej. Vi vil starte med at måle en helt almindelig glødepære, som de fleste nok kender. Glødepæren er blevet forbudt i de danske hjem, fordi den bruger rigtig meget strøm. Og det vil vi så finde ud af, om det holder stik i dag. Vi skal bruge en glødelampe som den her, og en helt normal lampe. Det her er en ganske normal lampe, hvor jeg på forhånd har sat en glødepære i. Det er det sparometer, som måler energiforbrug og omkostningerne for pæren. Vi sætter den i stikkontakten. Lampen kommer også i. Wow. Så kom der lys. Godt. Vi kan se her på vores barometer, husk at skrue ned, at den tager 64,4 watt, og at den vil bruge 874 kroner om året. Godt, så ved vi det. Så tager vi vores light sensor, der måler, hvor meget den lyser i lux, eller hvor meget lys. Godt. Og det er vigtigt, at den er for den samme afstand hver gang, og vi tager den på kanten og op til midten. Kan du se, hvad den er? 262,4 lux. 262,4 lux. Godt. Nu ved vi det om en glødepære. Vi vil nu måle en LED-pære. Hvad er nu LED står for? LED står for Light Emission Diode. Og vi starter med at skrue i lampen. Okay, jeg tror sådan så meget godt nok. Godt, så er der lys, og vi kan se, at den bruger 1,9 volt i forhold til 25 kroner om året. Godt. Så tager vi vores light sensor. Og altså det betyder bare, at 25 kroner om året, det er hvis man har tændt et helt år, så er det kun 25 kroner. Ja. Så tager vi den sådan her, fra midten, nederst til midten, her. Og den giver en lysintensitet på cirka 200 lux. Nej. 100... Hvad er den skifter? Okay, fra midten og op. Okay, 138 lux. 138. 138 lux. Ja. Godt. Så tager vi stikket ud, og det var en LED-pære. Nu skal vi så måle sparepæren. Sådan der. Og det gælder det samme før. Man putter først pæren ordentligt i, før man putter den ind i stikket. Ellers så bliver man ordentligt stå. Og sparepærer, de starter ret stille op med lidt lys, mere lys og mest lys. De tænder ikke med det samme, ligesom glødepæren. Og den bruger 12,1 watt og 165 kroner om året. Nu skal vi så måle lyset for den. Og sådan der. Skal vi samme afstand som de andre pærer. Ja. Og den giver 262,44 lux. Godt. Og det var så alt om sparepæren. Det her er så en halogenpære. Sådan der. Så skal vi have den ind i speedometeret. Sådan der. Og det er, den bruger 41,5 watt
Og det er så 563 kroner om året. Skal vi måle lyset? Og den er ikke tændt. Den lysintensiteten er på 262,44 lux. Og det var så halogenpæren. Vores forsøg, og vi har fået nogle resultater. Vi har sammenlignet nogle af pærerne, og vi vil gerne sige lidt om vores resultater. Ja, det viser, at LED-pæren, den bruger mindst energi, og den bruger cirka 34 gange mindre end glødepæren, som der topper med sine 64,4 watt. Så. Og på andenpladsen, der ligger sparepæren, der med sine 12,1 watt, er den pære, der bruger næsten strøm. Ja. Så nu har vi jo regnet frem, at det er LED-pæren, der er den mest miljøvenlige pære. Og ja. Vi har så også fundet ud af, hvilken pære, der vil betale sig bedst og her om året for økonomien. LED-pæren er den pære, der er billigst at have om året. Den koster kun 25 kroner at have om året. Hvorimod glødepæren koster 877 kroner per år. Det er jo ikke så overraskende, for LED-pæren var også den, der brugte færrest watt om året, og glødepæren var den, der brugte flest watt om året. Så økonomisk kan LED-pæren bedst betale sig. Og på anden pladsen ligger sparepæren, der koster 165 kroner om året. Vi har også fundet ud af, hvilken en, der udsender det stærkeste lys, som vi har målt med vores lyssensor i lux. Ja, det viser sådan, at halogenpæren og sparepæren og glødepæren, de giver den samme mængde lux. 262,44 lux. Ja, og LED-pæren, det giver så den svageste lys, eller det dårligste lys, som der er 138 lux. Så det kan godt være, at den er billigst, men den giver det dårligste lys. Det var så vores forsøgsvideo. Og I kan læse mere om vores forsøg i vores skriftlige rapport. Yep. Tak fordi I var med.